Så skal du blive stille her. Kan dine børn heller ikke hænge? Ej, det fik jeg med på bånd, du. Jespers kæmpe rev. Det er på en film, du, med lyd. Det var altså Jesper, der kunne det der. Farlige lyd, den farlige. Jesper, han så en ordentlig bøvs. Hvad siger du, Emil? Hvad? Hvad siger du, Emil? Ja, er der noget deroppe? Hvad er der deroppe? Hvad? Tipper de? Hvad, Emil? Hvad? Så nu kommer. Hey! Hey! Og så er det farfar, der Hey! står her og hæpper. Jeg kan heller ikke sippe. Jeg kan godt sippe. Han tør bare ikke. Jo. Men Emil vil være med. Det var skægt, hva'?